Hej, velkommen til påskeyogas anden del, som er yoga, yin og meditation. Vi skal fordybe os i træelementet, som hører til foråret, og lever, galdeblære er særligt de meridianer, som vi løsner op for her i vores praksis i dag, her i påsken. Vores lever og galdeblære, vi har leveren, der løber på indersiden her af benene, op til siden, og vores galdeblære løber fra ansigtet hen over hovedet, ned gennem nakken, og hele vejen ned gennem siden af kroppen og på ydersiden af benene, helt ud til ringetåen, hvis man kan sige det sådan. Så det er to store og meget afgørende meridianer, eller organer i vores krop, som har særlig gavn af at få sluppet noget af det her gamle stagnation fra vinterhalvåret. Så vi skal have sat et skub i en blidere form for udrensning med yin, og så slutter vi af med en meditation, hvor at der er særlig fokus på at så et nyt frø inde i os. Så vi forbinder os selvfølgelig med årstiden og se om vi kan få noget til at spire frem. Uanset hvad, kan jeg anbefale, at du laver den her praksis frem til solhverv i sommer. Altså at det er foråret, forsommerens program, hvis du har lyst. Ja, jeg synes bare egentlig, vi skal komme i gang nu og starte med at lægge os ned på ryggen. Hvis du har en tendens til at være kold, så behold dine strømper på og eventuelt tage et tæppe over dig nu her, når vi skal starte ud med åndedrætsøvelser. Så du ligger der på ryggen med god hoftebreddes afstand mellem fødderne og armene ud til siderne. Og lige brug et øjeblik på at lande behageligt her i underlaget. Måske lige skub hælene væk, så du strækker tæerne op mod ansigtet og lige åbner bagsiden af benene. Helt op fra hoften slipper du så nu fødderne ud til siderne. Synk godt ned i sædet. Mærk åndedrættet i maven. Og lad dine skuldre synke godt ned i underlaget. Og armene afslappet ud fra kroppen. Sørg for at give dig lidt plads i armhulerne, så der er mulighed for at sprede dine vinger lidt ud. Dine indre vinger. Vip hovedet lidt fra side til side. Mærk, at du løsner hen over din nakke. Slapper i din underkæbe. Og finder et punkt på baghovedet, der føles behageligt, når du stopper bevægelsen. Tag så en dyb indånding og ånd ud med et suk. Det gør vi lige et par gange mere. Træk vejret dybt ned i maven, ind gennem næsen. Og udånd med et suk. Igen, træk vejret ind. Helt ned i maven. Og ud. Og så samler vi os lidt, når vi lægger hænderne på maven. Da vi skal starte ud med både med maveåndedrættet og det at have kontakt med vores haracenter. Haracenteret sidder sådan lige omkring, hvor dine fingerspidser lander, når du lægger håndfladerne på maven. Så det er sådan et stykke under navlen, sådan 3-4 cm under navlen, midt inde i maven. Prøv at forestille dig et cirkulært område, et rum, hvor der er plads, en følelse af plads. Og hvis du har lyst til at stille endnu mere skarp på selve chakret, så har det her chakra en orange farve. Centret i din krop.
Centret for kreativitet og handlekraft. Centret for reproduktion. Det er ligesom herfra, at vi kommer fra maven, fra centret. Så der er enormt meget kraft og styrke og næring at hente herfra, sådan rent energimæssigt også. Så prøv lige et øjeblik at lande her med kontakten til det her område. Prøv at forestille dig, at for hvert åndedrag kommer der mere og mere plads. Både fortil i centret og bagtil om til din lænd. Og så fordyber vi os nu i åndedrættet og trækker vejret langsomt ind på 4 sekunder, udvider maven. Udånder langsomt på 4 igen. Kun gennem næsen trækker vi vejret. Ånd ind. 2, 3, 4. Ånd ud. 2, 3, 4. Igen. 2, 3, 4. Ånd ud. 2, 3, 4. Indånd. 2, 3, 4. Udånd. 2, 3, 4. Og fortsæt nu på egen hånd. Næste gang du trækker vejret ind, 2, 3, 4, så holder du vejret i 4, 3, 4 og udånd, 2, 3, 4, ånd ind, 2, 3, 4, hold vejret, 3, 4 og udånd, 2, 3, 4 og fortsæt på egen hånd. Sidste omgang. Rigtig godt. Og netop det her maveåndedræt er med til at hjælpe din fordøjelse til at udskille overflødige affaldsstoffer, for dermed at give plads til ny energi. Så det er sådan en rigtig, rigtig god åndedrætsøvelse at starte ud med i din praksis. Så nu bøjer du begge ben, sætter fodsålerne i underlaget. Du kan stadig bevare tæppet lidt på endnu, hvis du har lyst. Du kan også fjerne det. Jeg synes personligt, det kan være meget rart at beholde den her varme til fundamentet i min krop. Nu skal du lægge dine arme ned langs siderne af kroppen. Fodsålerne er i hoftebreddes afstand. Prøv at være opmærksom på begge fodsålers 4 hjørner. Ligesom forestiller dig 4 hjørner eller 4 punkter i begge fødder, der suger sig til underlaget.
prøv at bevare den her kontakt, selvom vi skal til at være mere aktive med resten af kroppen. Hara chakraet er særdeleshed netop handlekraft og fordøjelsesprocesser. Altså man ligesom fordøjer, man bearbejder, man handler ud fra det center. Der er meget at sige om Hara chakraet. Det er kæmpe forskningsområde nærmest, hvis du gerne vil dykke dybere ned i det. Det er netop også, når du ligger og mærker her med bøjet ben, at selve nyreområdet, altså lænden, også bliver sådan bredt lidt ud. Så det kan også være en meget afspændende øvelse at ligge her med bøjet ben og få lænden til at rette sig ud. For nyrerne er ofte belastet, hvis vi har presset os selv lidt hårdt. Så kroppen den søger simpelthen en balance netop ved at få kontakt. Så giv endelig plads til området her. Ikke bare mave, men også bag til dine nyrer. Håndfladerne er i underlaget, fodsålerne er i underlaget. Vi skal have kontakt med vores rodchakra som det første, for ligesom at gå fra bunden af rygsøjlen op til toppen af rygsøjlen. Så du starter med at knibe omkring din bækkenbund, det vil sige, at du lukker af for anus, ligesom du skulle holde for en prut. Lad os bare sige det sådan. Så prøv at holde den et øjeblik her, hvor du lige kniber omkring anus, så prutten ikke slipper ud. Prøv at se, om du kan slappe af både mave og inderlov samtidig og baller. Prøv nu at slappe af omkring ringmusklen, og lad åndedrættet trækkes helt ned i bunden af kroppen og slappe af. Prøv igen nu at knibe samtidig med at du trækker vejret ind. Hold den. 2, 3, 4 og udånd og åbne stille og roligt bækkenbunden igen og slap af. Igen træk vejret ind. 2, mens du kniber. 3, 4 og hold den. 2, 3, 4 og udånd langsomt slipper du igen og åbner ringmuskulaturen. En gang til eneren og knib. 2, 3, 4, hold den. 2, 3, 4 og udånd og slip. 3, 4. En lille bækkenbundsøvelse, som er rigtig god at have med her i øvelsen, når vi nu skal komme ind i perlerækken. Så nu trækker du vejret ind, og så kniber du omkring ringmusklen igen, og så bruger du mavemusklen til at presse lænden i underlaget, sådan så at hoften den løfter sig under lænden. Så det er kun lænden, der ligesom er i underlaget nu. Og så udånder du, og så slapper du af, sænker hoften ned igen, og slapper af bækkenbunden. Så igen knib og brug mavemusklen til at presse lænden ned. Og prøv nu at løfte kun ribbenskassen fri, sådan så du har stadig skulderbladene i underlaget, så vi er helt inde og mærke de små bevægelser. Nu når du så sænker rygsøjlen, altså ribbenskassen, lænden og hoften igen. Og slip i bækkenbunden. Igen kniber du, presser med mavemusklerne lænden ned og løfter kun hoften. Så lænden, ribbenene, og nu aktiverer du arme og håndflader ved nu at løfte brystet endnu højere op. Prøv at være opmærksom på, at knæene ikke falder ud til siderne, så du har en god støtte inde i hoften. Og så ruller du nu ryggen ned fra toppen af rygsøjlen, uden at sveje fra side til side. Så vi er helt inde og styrke og afspænde bindevævet omkring din rygsøjle. Hele vejen ned. Og træk vejret helt ned i maven og slap af i bækkenbunden. Vi tager den en gang til. Først kniber du. Mavemusklerne presser lænden ned. Løfter hoften, lænden, ribbenene. Skulderbladene presses lidt ned. Og nu løfter du skulderbladene og kommer helt op til toppen af skuldre. Står her et øjeblik og trækker vejret dybt.
Mærker fodsålerne, mærker skuldre, arme, håndflader, baghovedet, stabilt og stærkt ned i underlaget. Og så udånder du og sænker toppen af rygsøjlen ned, uden at sveje fra side til side, er du helt inde og mærke symmetrien i venstre og højre side, og lægger kroppen meget forsigtigt ned. Så bruger man nemlig rigtig mange muskler, og i særdeleshed bindevævet. Stræk nu benene ud et øjeblik, og slap af i hele kroppen. Så må du meget gerne lige fjerne dit tæppe ud til siden, som vi skal bruge lige om lidt. Så bøjer du begge ben igen, armene ind til siderne af kroppen. Håndfladerne i underlaget, fodsålerne i underlaget, knib i bækkenbunden. Pres med mavemusklerne lænden i underlaget. Skub nu for håndflader og arme og løft din lænd, din ribben, kasse. Helt op og løft brystet, og så begynder du at løfte skulderbladene også helt op til toppen af skuldre. Og nu har du fokus på forsiden af kroppen, uden at knæene falder ud til siderne. Trækker vejret ned i maven. Det her, det er ikke en typisk yin-øvelse, men det er sådan en rigtig god, kan man sige, opvarmning til rygsøjlen, inden du skal ind og strække meget, meget dybt ind i dit bindevæv og i dine muskler. Så en god stabilitet i ryggen, i skuldrene, i hoften, og så ruller du langsomt ned fra toppen af rygsøjlen, hele vejen ned til hoften og slapper helt af. Træk vejret helt ned til dit center, før knæene op mod brystet, og flet fingrene rundt om knæene, og lige stræk lænden ud her. Og vug kroppen blidt fra side til side. Og så stopper du bevægelsen her. Tag fat med dine fingerspidser ind i knæhaserne, løfter hovedet op, skubber ud gennem dine fodsåler, og langsomt ruller du op til sæderne. Lægger fodsålerne sammen, knæene ud til siderne, skubber sædet lidt bagud, løfter dig op her på forsiden og kommer så langt frem her med overkroppen som muligt. Se om du kan få dine albuer på ydersiden af underbenene og lad så hele overkroppen smelte ned mellem dine ben og se om hovedet kan komme i retning af dine fødder. Og der kan jo være ganske langt ned til de fødder for de fleste mennesker, hvis du har meget smidighed og alligevel ikke kan nå ned, så kan jeg godt anbefale, at man lægger en klods enten fladt ned, eller får lidt højde på, sådan så at du får støtte til hovedet og ryggen. Så vi starter her med vores første yin-øvelse, hvor at vi tillader os at blive i stillingen i cirka et halvt minuts tid, så vi trapper langsomt op. I det her halve minut, der mærker du efter, om du kan blive i stillingen, så du skal ligesom sådan rette dig lidt ind, fordi hvis du efter et halvt minut kan mærke, at du ikke sidder så behageligt, så er det, at du skal rette på stillingen. Men det kan også godt være, at du kan være i stillingen her i et halvt minuts tid. Prøv at hvile her. Det er sådan en obligatorisk varighed, at hvis man kan mærke, efter et halvt minut, det er faktisk ikke så rart, jamen, så må man ændre på sin stilling. Eller hvis man så kan mærke, det er dejligt, og her kan jeg godt blive, så overgiver du dig ligesom. Det er den anden fase, at du overgiver dig til strækket og fordyber dig yderligere. Overgiver dig og går med det, som er lige nu. Det, der sker i kroppen, det du kan mærke, der giver sig. Prøv at få kontakt med de dele af kroppen. Måske
lede åndedrættet derhen, hvor du kan mærke, at det er lidt spændt. Og som sagt, så starter vi langsomt ud, så du kommer stille og roligt op igen her. Fjerner klodsen ud til siden, og så er det nu, at du kan tage dit tæppe, hvis du synes, det er bare rart, jeg behøver ikke at skal sidde på en hård måtte. Måske synes jeg, det er rigtig rart med et blødt underlag. Så kan jeg godt anbefale, at du lige tager dit tæppe og gør det rigtig komfortabelt for dig selv. Det synes jeg i hvert fald selv er rigtig dejligt. Det var lever, meridian og galdeblære, vi skulle særligt have fokus på. Så nu tager vi og åbner op ind til lever. Benene så langt ud til siden som muligt. Prøv at se, om du kan komme lidt frem på dine sædeknogler. Som udgangspunkt er det bedst at være på sædeknoglerne eller lige foran. Og hvis du kan mærke, at du sidder sådan lidt tilbage, fordi du er for spændt i din lår, så tag din klods eller en pude og sæt rumpen op på. Men ellers så prøv nu at lige flekse dine fødder, så du kommer dybt ind i hoften, i det du strækker dine arme op. Og lægger dig ned nu her med overkroppen, så godt du nu kan, eller kommer frem med hænderne der, hvor du nu kan nå. Når du så er nået dertil, hvor det føles rart, så slip fødderne. Det er ligesom forskellen på yin og hatha, det er, at du ikke behøver at skal holde igen på samme måde. Det handler mere om at overgive sig til det, som er, uden at spænde op nogen steder. Men igen, så må det jo ikke gøre ondt. Det må godt være udfordrende. Men mærk, hvor din grænse er. Hvis det er for meget med benene så langt ud til siden, så før dem lidt mere sammen. Og mærk, hvad der er bedst for dig. Og så igen kan du bruge din klods, for eksempel her. Hvis du kan komme så langt ned, eller du kan komme op og lave denne her. Find en pude eventuelt, hvis det ikke er højt nok. Det vigtigste er, at du får et stræk af inderlårene, og ikke hvor langt ned du kan komme med overkroppen. Lad os synke ind i strækket. Mærk dit åndedræt i dit center. Ikke at du behøver at trække vejret dybt, men blot iagttage bevægelserne helt ned i maven. Så i stedet for at sidde og kigge på et ur, hvornår der er gået et halvt minut eller et minut, eftersom hvor længe vi er strækkende, så kan jeg anbefale, at du har opmærksomhed på, at dit åndedræt er dybt, i hvert fald i 5 omgange. Og hvis du gerne vil ligge et minuts tid i øvelserne, ja, så er det så dobbelt op med 10 åndedrag. Nu rejser du kroppen op og fører dit venstre ben ind, så foden flugter med dit inderlov. Tag nu at strække armene op. Drej din krop mod venstre, mod det bøjede ben, og sæt din højre hånd på ydersiden af det bøjede ben, og din venstre hånd om bag ryggen. Synk godt ned i begge sædeballer, sædeknogler. Man har en tendens til at løfte højre side lidt, men sørg for at synke godt ned i lysken her. Drej så din hage mod din venstre skulder. Og fornem længde gennem rygsøjlen.
Eventuelt luk øjnene og mærk åndedrættet dybt i kroppen. Så slipper du din venstre hånd og lægger den, eller sætter den i taljen. Så laver du en sidebøjning ned mod det strakte ben, så din højre arm kommer på indersiden af det strakte ben. Synk godt ned i begge sædeknogler igen, og stræk så din venstre arm op og over øret, hvis du kan. Prøv at støtte i din talje og få åbnet godt op her i siden af kroppen ind til galdeblæren. Prøv at undgå at falde for meget sammen i rygsøjlen, men mere at du løfter dig blidt inden for rygsøjlen. Samtidig med at du laver et blidt twist. Og det her, det er ikke så meget en yin-øvelse, men det er i særdeleshed en super øvelse for galdeblæremeridianen, altså taljen og siden af kroppen. Brug nu taljens muskler til at løfte dig tilbage. Og hvil begge hænder på knæene, og lige sidde et øjeblik. Mærk kroppen. Mærk pausen. Og man kalder lidt i yin yoga, at pausen er en form for at vende hjem. Vende hjem til dig selv, vende hjem til dit center. Nu skal vi have det andet ben, så nu strækker du venstre ben ud og bøjer det højre. Sætter dig godt ned i begge sædeknogler. Retter dig op gennem rygsøjlen. Strækker armene op. Og drejer kroppen over mod højre. Placer højre hånd om bag ryggen. Venstre hånd på ydersiden af dit højre knæ. Synk godt ned i venstre balle også. Og drej forsigtigt hagen over mod højre skulder. Eventuelt luk øjnene og fordyb dig i strækket her. Rejser hovedet og overkroppen tilbage, og hvil begge hænder her på knæene et øjeblik. Og stræk så benet ud, begge ben foran dig. Og igen mærk efter, om du skal have noget ind over sædet, for netop ikke at falde tilbage i lænden. Det vigtigste er, at du sidder på dine sædeknogler, strækker op og kommer frem her i en dyb forbøjning. Så langt frem du kan komme. Slip dine fødder, slip dine arme, dine hænder og lad overkroppen falde ind over dine ben. Slip hovedet, og igen kan du støtte med en klods mellem benene, hvis det føles rart. Det kan være på højkant eller på langs. Det, der passer dig bedst. Og efter det obligatoriske halve minut, mærk efter, om du skal ændre på stillingen, så du ikke belaster noget, men kan mærke, at det føles rart. Gerne en smule udfordrende, men stadig, at du kan hvile i strækket.
er det helt tydeligt, at maven reagerer på det her dybe stræk, når vi skubber maven ned mod benene. Hvis man kan nå så langt, eller i det hele taget bare det, man laver en foroverbøjning, sætter gang i fordøjelsen, som er med til at gøre øvelserne lettere udrensende. Så nu retter du dig op igen, og lige sidder og hviler et øjeblik og mærker pausen. Slap af kæbe, skulder og hofte. Synker ned i fundamentet i kroppen. Og så fjerner du klodsene ud til siden, og nu skal vi ned og ligge på maven. Hele vejen ned og lige lad kroppen vende sig til at skal ligge på maven, så måske lige vugge hoften lidt fra side til side. Lige så forsigtigt slip hen over din lænd og dit sæde. Og bare lige ligge et øjeblik og mærke kroppen strække sig ud lige så blidt. Så lægger du højre kind i underlaget og lægger armene ud i et T. Underbøj tæerne et øjeblik og træk din venstre hånd lidt ind. Og så løfter du venstre ben. Ruller om på din højre side af kroppen. Og lige få brystet med over på den anden side. Bare lad tåen ligesom lige dyppe ned i underlaget. Og så stræk din venstre arm ud igen, så dine arme fortsat er i et T. Og lav det her dybe, dybe stræk af brystet og skulderen. Hvis det niver i din lænd, så lad være med at føre dit ben så langt tilbage, sådan så at du kan nøjes med, at det er skulderen og brystet, der får det største stræk. Før så benet langsomt tilbage. Rul om på maven, lige løft overkroppen op. Drej ansigtet, så venstre kind kommer i underlaget. Og lige slap af i kroppen. Mærk dit åndedræt helt nede i maven. Så trækker du din højre hånd lidt tættere ind til kroppen, løfter højre ben op, ruller om på din venstre side og trækker højre ben så langt tilbage, så det føles rart, samtidig med at du ligger direkte på hoften. Stræk så højre arm ud igen. Og lige så stille synk ind i strækket. Langsomt fører du benet tilbage.
Og bliver på maven her nu med hænderne ind under panden og hviler et øjeblik i underlaget. Og den her hvilepause er, hvor du ligesom vender hjem til dig selv, hjem i dit center. Og der er nogle gange nogen, der spørger, hvorfor alt det fokus på centret. Og det er netop for at give dig en god balance i kroppen og øge dit fokus i forhold til din krops opfattelse og din krops bevidsthed. For jo mere du har fokus på dit center, jo mere slapper sindet og følelserne egentlig af. Så det giver sådan en god balance at komme helt ned i kroppen her. Nu skal du op på din underarme et øjeblik. Træk knæene ind under dig. Og lige ret kroppen ud, ryggen ud her i barnets stilling. Hvis du kan få sædet helt ned til hælene, så prøv det. Hvis der er for langt ned, så tag måske en klods og ligge mellem din hæle og sæde. Eller hvis du har knæproblemer, ligger et håndklæde eller et tæppe ind i knæhasen og sætter rumpen tilbage igen. Prøv at se, om du kan få panden i underlaget, ellers kan du lægge en knytnæve eller to oven på hinanden, for at give dig støtte til dit hoved. Eller som sagt panden helt ned i underlaget, og så med armene ned langs siderne af kroppen. Som er ligesom den oprindelige barnets stilling. Mærk åndedrættet stadig bevæge sig dybt i centret. Og barnets stilling er med til at give dig en oplevelse af tryghed og tillid. At du kan vende ryggen til verden, samtidig med at være bevidst om, at du er beskyttet og er tryg. Men hvis du undrer dig over den høje lyd, der kan være i baggrunden her under optagelsen, så er det fordi, at vi befinder os lige ved en station. Så det kan være, at det går igennem lydbilledet her. Nu kommer du frem på dine albuer. Dine knæ er lige under hoften. Du samler dine albuer foran dig her, så at brystet kan synke ned, og håndfladerne under armene peger op. Så vi kommer dybt ind i delfinen her, åbner op til bryst om skulder. Synker dybt ind i strækket, få åbnet rygsøjlen og taljen. Og igen, har du et skulderproblem, så kan jeg anbefale, at du lægger dine underarme, altså hvis det gør ondt i dine skuldre, læg underarmene ned i underlaget i stedet for at lægge så panden ned og synk godt ned i brystet. Eventuelt underbøj tæerne lidt for at støtte dig i strækket.
Stille og roligt løfter du rumpen op igen og har toppen af hovedet i underlaget. Hvis du har været inde i delfinen, så skal du lige komme tilbage igen på dine albuer og lægge toppen af hovedet i underlaget. Lad stadig din underarm forblive i underlaget og rul nu på toppen af hovedet. Frem og tilbage fra hårgrænse til isse. Næste gang du kommer til isen, så prøv at trække knæene forsigtigt ind mod dit ansigt og lige bliv her et øjeblik og mærk nakken strækkes. Kom så langsomt tilbage og sæt dig op på din hæle eller ned på rumpen, hvis ikke du magter at sidde på dine ankler. Og lige sidde et øjeblik her og lad blodet få lov til at cirkulere rundt og ned i kroppen. Og lige præcis her i pausen vender vi hjem til vores center og mærker en god jordforbindelse. Prøv at minde dig selv om, at elementet er træ her i foråret. Mind dig om træets kraft og styrke og form. Så uden en smuk, blomstrende krone, kræves det af træet, at træet har dybe rødder langt ned i jorden. Store, tykke, saftige rødder. Det er ligesom et vilkår for at kunne blomstre. Så den her jordforbindelse er yderst vigtig. For at du kan blomstre. Hvis man kan sige det så filosofisk. Kom nu frem her på alle fire igen og læg dig ned på maven. Vi skal lave endnu et lever-galle-stræk, som faktisk er en body SDS øvelse, som er meget populær. Så nu trækker vi venstre knæ op til siden, så langt op du kan, og så har folk en tendens til at lægge foden ind. Prøv at få underbenet ud, så underbenet flugter med måtten. Vær lige opmærksom på dine skuldre. Hvis du har nogle problematikker med dine skuldre, så sørg for at have et eller andet pude eller et ekstra tæppe på skulderen her. For du skal nu med din venstre arm, altså samme side som det bøjede ben, tråde armen bag den højre, og så skal du lægge hele kroppen over til venstre, og så tag det der tæppe med ind, hvis der er behov for det. Og læg så panden ned her. Jeg håber, du kan høre det samtidig i mikrofonen. Panden ned mod underarmen. Og lad dig så synke dybt ind i skulderstrækket her, og samtidig mærke, hvordan inderlov og lyske giver sig lige så stille. Hvis ikke du kan komme ned på skulderen, når benet er ført op, så anbefaler jeg dig, at du strækker benet ud igen faktisk, og bare bliver liggende på skulderen.
Og så når du har lavet øvelsen tilpas mange gange, så kan det være, at du kan begynde lige så stille, måske bare trække benet lidt ud og lidt mere op, og til sidst så vidt muligt op til vandret. Igen mærk efter et halvt minuts tid. Hvis det spænder for meget, så ændre på din stilling. Stille og roligt kommer du op på underarmen, trækker venstre arm ud, strækker venstre ben tilbage, og igen lige vender hjem og slapper af på maven her. Kom så op på din underarm igen. Læg dig lidt over på den venstre side af måtten, for når du så trækker højre ben op, så ligger knæet stadig inde på tæppet og bliver godt beskyttet der. Eventuelt læg tæppepude over på den anden side. Tråd nu til samme side, højre arm over bag venstre arm og læg dig ned på højre skulder. Det kan også være, at du skal lægge en pude eller tæppe under hovedet. Mærk efter, hvad der er rarest for dig. Eller panden ned med din underarm. Prøv at være opmærksom på dit åndedræt, både omkring din mave, skulder og helt ned til dit højre inderlov og lyske. Så du ligesom får kontakt med både lever og galdeblæremeddelen. Lige så stille kommer du op igen, trækker armen ud og strækker benet ud og slapper af, eventuelt med modsatte kind i underlaget. Og vend hjem i centret.
Og så herfra ruller du om på ryggen. Og sætter fødderne bag sædet i hoftebreddes afstand. Så lægger du dit højre ben over skrå. Trækker dit ben mod dig, mens du fører højre arm ind mellem benene og fletter fingrene rundt om dit knæ eller herinde i knæhasen. Tag fat der omkring låret. Det vigtigste er, at du får et godt stræk her på højre balle og lår og kan ligesom synke ind her i galdeblærepunkterne, som er særlig markante omkring balle og hofte og lår. Så hvis du har en tendens til ischia, så er det her strækket rigtig, rigtig godt. Prøv lige at lade hagen søge lidt ned mod brystet, så du retter dig ud gennem nakken. Og lægger vægten godt fordelt over mod venstre, så knæet flugter med venstre skulder. Samtidig med at du mærker, at du synker godt ned i højre balle. Og slap nu af i underkæben. Og synk ind i strækket her. En halv minut til et minuts tid er rigtig godt givet ud med det her dybe stræk. Nu slipper du benene, strækker benene ud og lige slapper et øjeblik og vender hjem i dit center. Bøjer du begge ben igen i hoftebreddes afstand. Lægger venstre ben over skrå. Trækker benene mod kroppen, fører venstre arm ind mellem benene og fletter fingrene bag knæet eller ind i knæhasen. Lægger overkroppen ned igen. Hagen lidt ned mod brystet, eller lige ret nakken noget. Så du ikke ligger bøjer i nakken. Hvis du ligger bøjer i nakken, så ligger du noget under baghovedet. Lad dit højre knæ flugte med højre skulder, samtidig med, at du synker godt ind i venstre balle og lår. Og skiller hænderne ad og kommer langsomt ud af strækket og strækker benene ud. Tag nu dine arme over hovedet. Flet fingrene bag baghovedet.
samt dine fødder. Flex dine fødder og løft albuerne op, og løft så hovedet op, så du strækker nakken. Lad hovedet ligesom falde tilbage i hænderne, samtidig med at du holder hovedet med hænderne. Synker godt ned i baghovedet og nakke. Og langsomt lægger du hovedet ned forsigtigt, samtidig med at du strækker godt ud i nakken. Og når hænderne lander i underlaget, lader du albuer og fødder falde ud til siderne. Før din arm ned langs siderne af kroppen, og vip hovedet blidt fra side til side og slap af i nakken. Næste gang hagen kommer over mod højre, så prøv at dreje hovedet sådan lidt ekstra ned mod underlaget, så du strækker i de skrå nakkemuskler. Og langsomt fører hovedet tilbage til midten, over mod venstre. Og prøv at se, om du kan trække øret lidt mere ned mod venstre side. Og tilbage mod midten. Og lige løsne lidt igen her i nakken. Bøj begge dine ben, træk knæene til brystet, ret lænden ud. Og våg kroppen igen fra side til side. Og kom så hele vejen op på siden og op til sæderne. Fjern dit tæppe, eller bliv liggende på tæppet og tag et ekstra tæppe over dig. Det tror jeg faktisk er nok det, jeg vil anbefale allermest. Jeg kan bruge mit sjal, det jeg også skal bruge til meditation, og lige ligger over mig. Det bliver ikke en lang afspænding, fordi vi skal også meditere, men bare lige en velfortjent hvil og afslapning liggende efter dit yogaprogram. Ja. Og lad så kroppen synke godt ned i underlaget her. Du er velkommen til at lægge dine underben på en pøllepude, hvis du er så heldig at have sådan en. Eller bare en høj pude. Og det er i særdeleshed godt, hvis du kan mærke, at din lænd er blevet løsnet. Så kan det godt være rart at få, benene løftet, så du synker lidt dybere ned i lændeområdet. Man kan også lægge sin underben op på en stol, hvis du kan mærke, at lænden er særligt blevet sårbar eller blevet meget påvirket af yin-yogaen, hvilket er helt naturligt, da mange af os kan have nogle lændeproblematikker. Men samtidig kan det også være en stor hjælp, at lænden bliver løsnet så meget i dybden. Hvis du føler trang til at lægge knæene ud til siderne, er det også en mulighed, at du lader dine fodsåler mødes, og knæene falder ud til siderne. Prøv at mærke, hvad der er rarest for dig i denne her lidt kortere afspænding. Jeg vælger, at afspændingen er i stilhed. Det vigtigste er, at du lige finder en behagelig stilling, og så går vi ind i 5 minutters stilhed og lad kroppen hvile.
Langsomt vender du tilbage og vækker kroppen ganske blidt. Ikke mere end du bare lige kan komme op og sidde og blive i kontakt med dit indre, for vi bevæger os videre herfra ind i meditation. Så bøj du ikke dine ben, og langsomt og gradvist kom op på siden. Og lige ligge et øjeblik på siden. Herfra sæt din venstre hånd i underlaget og skub dig op til sidene. Eventuelt tage en klods eller en høj pude ind under sædet, sådan så at din knæ kommer lavere end hoften, så vidt det er muligt. Du er også velkommen til at sætte dig på en stol, hvis det er for anstrengende at sidde uden ryglæn. Det vigtigste er, at du bevarer roen til kroppen og til dit sind. Man kan også tage et tæppe hen over ens fødder og holde varmen her. – 20 minutter har vi tilbage, og det skal ikke handle om, at vi skal meditere i 20 minutter, men jeg tænker, at vi laver en lille kropsscanning og gør kroppen klar til meditation, for ligesom sluppet det gamle, vi har i vores tankemønstre og vaner, og måske noget, der er sket hen over vinteren. Hvad som helst, som vi synes, vi er færdige med, eller som ikke tjener os mere. Det forestiller vi os, at vi ligesom renser væk med en øvelse, der hedder Ocean of Bliss. Det lyksalige hav, intet mindre. Eller et hav af lyksalighed. Og så erstatter vi den her rensning med træelementet, med spirens energi, med træets energi. Men jeg skal nok guide dig gennem programmet her. Og når vi har så lavet den her lille scanning, så prøver vi at øve og sidde i stilhed. For at du kan få en smagsprøve på meditationens væsen. Men først og fremmest sætter du dig godt til rette. Beslutter dig for, at du sidder behageligt. Og ligesom bliver siddende her. Og så vender du opmærksomheden tilbage til kroppen. Og kroppens indre rum. Så enten så kan du vælge at kigge ned i gulvet, sådan en meters penge foran dig. Eller 1,5 meter, hvad der føles rart. Eller du kan vælge at lukke øjnene. Og forestil dig, at du synker helt ned på bunden af havet. Altså på bunden af din krop. Og mærker sædets kontakt til underlaget. Og at du her fra sædet retter dig op gennem rygsøjlen. Uden at spænde og strække, men så bare sådan en centreringsfølelse af et indre løft op mod toppen af hovedet. Og forestil dig, at du er et rank træ. Med en smuk krone, en stærk stamme
og rødder dybt nede i jorden, hele vejen rundt, som holder dig fast, godt tømret til underlaget. Og forestil dig så nu, at det begynder at regne. At det er det her træ, der står ude i naturen. Og regnen er en behagelig, blid, rensende regn, der starter op fra toppen af hovedet. Og ligesom skyller hen over hovedet og ansigtet. Hen over baghovedet. Og det ligesom er vand. Det kan også være et lille vandfald med en blid stråle. Prøv at finde det element eller den form, som tjener dig bedst. Det billede, du bedst kan lide. Det indre billede af vand, der renser dig for tanker, gamle mønstre og vaner, du ikke har brug for. Og måske også spændinger, der kan være i nakke, ansigt, skuldre, hvor som helst i kroppen. Og så følg det her vand, der langsomt glider ned, så du får en fornemmelse af, at vandet dækker din krop, når at få kontakt med hele din krop. Langsomt og gradvist, oppefra og ned. Og prøv at forestille dig, at det her vand renser spændinger, skavanker, tanker, følelser, hvad som helst. Ud af din krop, det du ikke har brug for mere. Hen over brystet, skuldre, arme, ud over dine hænder, ned ad ryggen. Og lav nu den her scanning for dig selv. Og prøv så vidt muligt at koncentrere dig om at følge det her vand hele vejen ned. Hvis ikke du er nået til maven, så kom ned til maven her. Og lad også de indre organer blive renset. Ned til underkroppen og sædet. Videre ud gennem benene, underbenene, fødderne. Og forestil dig, hvordan alt det affald, både tankemæssigt, fysisk og følelsesmæssigt, bliver skyllet ud i jorden. Når moder jord tager sig af vores stagnerethed, det som ikke gavner os mere. Og vend så tilbage til dit center, dit harecenter. Ligesom nu har du
lavet forarbejdet til en meditation, så du ligesom renser kroppen og gør klar til, at du kan fylde kroppen op med nyt liv. Så her fra jorden mærker du dine rødder. Mærker du dine fødder, dit sæde, dit bens kontakt til underlaget. Og prøv sådan virkelig at fornemme den her råstyrke af det her træ, der er nærmest urokkeligt. Med en super stærk stamme, der trækker næringsstoffer, saft og kraft op til centret af din krop. Ind i maven, ind mod lænden. Og samtidig sidder du her og er bevidst om lyset, der kommer til os mere og mere hver eneste dag. Lyset og solen, der trænger sig ned gennem vores krone, ned gennem vores hoved og vores hjerne og vores sanser. Alt bliver ligesom fyldt op med det her kærlige, bløde, smukke lys. Og det her lys trænger sig helt ind i alle celler og reparerer alle celler. Hele vejen ned til nakke og hals, og hele vejen ned til brystet og hjertet og lunger. Lad det her lys fordele sig ud i hele kroppen. Langsomt, ligesom vandet før. Virkelig mærke, at det trænger sig ind i alle krog. Helt om i rygsøjlen. Hele ryggen. Brystet. Maven. Og mødes med mørket her i maven. Og netop foråret er den her balance mellem mørk og lys i centret af din krop. Og den her lille indledning kan være der behjælpelig i forhold til at prøve nu at meditere. Så på den her lette udrensning til at blive fyldt op med lys og centrering, så prøv at se, om du kan bevare fokus omkring din mave, dit center. Og du kan jo helt selv vælge at give det en form. Noget værdifuldt. Nogle kan godt lide at visualisere et gyldent æg. Det passer jo så fint til påsken, som også netop symboliserer nyt liv, ny begyndelse. Så du kan jo plante det her frø eller æg i dit center. Og give det lys og mørke. Og mørket er jo vandet, kan man sige, fra grundvandet, fra jorden. Så du nærer det her frø, som kan vokse sig til noget, som du oplever er vigtigt for dig i dit liv. Nu her i foråret. Og prøv nu at sidde her i stilhed i bare 5 minutter. 5 minutter kan føles som lang tid, men prøv at holde dit fokus på stilhed og at mærke den her spire
Og mærke, hvad det handler om. Hvad er det, der er vigtigt for dig? Hvad er vigtigt, der skal spire og vokse? Når man er ny til meditation, kan man meget hurtigt blive afledt med andre tanker. Og prøv at se, om du kan opdage, når nu sidder jeg og tænker på noget andet, end det jeg lige skulle fokusere på. Og så kommer det vigtige her. Acceptere, at du var distraheret. Vend tilbage til dit fokus. Centret i din krop. Vær her med hele din opmærksomhed. Hvordan ser din spire ud? Hvad er det, der skal vokse? Er det nogle drømme? Har du en intention om noget bestemt? Hvad skal fylde inde i dig? Noget, der kan glæde dig? Noget, du kan skabe? Og lige så stille bekræfter vi, at nu har jeg givet det næring i dag. Jeg har vandet mit frø. Jeg kan mærke, at der er noget på vej. Måske kan du ikke mærke så meget endnu. Hvis du prøver at øve dig i det hver eneste dag, så du har en oplevelse af, at du har dig selv med i de ting, du gør. Og du ikke lader din sjæl i stikken, men du kontakter din sjæl regelmæssigt. Måske dagligt eller hver anden dag. Eller nogle gange om ugen, men hele tiden sørge for at være tro mod dig selv og lytte til dig selv. Og være i kontakt med dit sande jeg. Din sjæl vil altid fortælle sandheden. Og vil gøre tingene klart for dig. Og det er lige præcis det, meditationsvæsen kan.
prøv nu at vende tilbage til din fysiske krop. Og lige komme lidt ud af meditationen og bekræfte, at meditationen nu er forbi. Så du samler dig igen med at mærke din fysiske krop fra top til tå. Og i centret af din krop, lidt højere op, har vi vores kære hjerte, som vi kontakter her til allersidst. Før hænderne sammen i Namaskar. Lad ansigtet falde ned mod dit hjerte. Og mærk, hvad du er taknemmelig for lige nu i dit liv. Det er også et godt tidspunkt at sende en tak til nogen, som har særlig brug for det. Din nærmeste og din sjæl. I det mindste, tak din sjæl, tak dig selv. For det nærvær, du har givet dig selv med denne her omgang yoga og meditation. Jeg siger også tak for, at du var med, og håber, du må få en rigtig dejlig påske. Og dage, som ikke bare handler om at spise og drikke. Og være sammen med folk, det er jo også rigtig dejligt at være sammen med familien og venner. Men prøv at få den her stund for dig selv, hvor at du stadig nærer det indre, selvom du nærer det ydre. Det er lige præcis den der gode balance, der ligger her i jævndøgnet. Og både være udadvendt og nærværende med det, og være indadvendt nærværende med dig. Så tak for nu. Vi ses.